Hej og velkommen til den her video i dag, hvor vi vil vise jer mærket Vip. Vip kender I jo nok fra den her pedalspand, som man typisk bruger på badeværelset eller i køkkenet. Men de er simpelthen begyndt at producere lamper også. Og det hele startede jo med, at den kære Holger Nielsen var til en fodboldkamp i 1932. Og på hans billet, der vandt han simpelthen en bil. Men Holger, han syntes åbenbart ikke lige, at han manglede en bil. Så bilen byttede han simpelthen og fik købt en metalpresser i stedet for. Det blev så til, at senere så manglede hans kone en skraldespand til sin frisørsalon. Og så fandt Holger jo på at lave den her kendte pedalspand. Jeg ved, den med det buede låg og pedal, man kan træde på. Ja, det var starten på Vip. De har hele tiden udviklet sig. Har lavet køkkener, har lavet badeværelser, accessories og nu lamper. Det er simpelthen ærgerligt, at I ikke kan sanse på den her video, fordi det er simpelthen bare lækkert. Altså, bare at røre ved det. Fede detaljer, og I kan se, at den er jo nem at justere på. Alt efter hvordan, og super god som læselys, men også helt vildt dekorativ, synes jeg. Og det her, at det lige er perforeret her i skærmen, så lyset lige kommer lidt ud også, det synes jeg simpelthen så fint. Afbryderen her på skærmen, frem og tilbage. Og I kan se detaljen med den lille skrue her, måske kan I se. Den kan I se herovre også. Den går ligesom igen. Stofledning, der går hele vejen igennem. Lækkert. Bordlampen her, den har så lige sådan en lille snor her som afbryder. Og så fås den også som pendler. En lille og en stor. Og 2 væglamper. En kort væglampe og en lang væglampe. De er helt vildt populære og helt perfekte at have på et badeværelse. Den lange model vil jeg nok foretrække i et soveværelse. For eksempel hvis man har elevationsseng og har behov for, at den ligesom skal kunne strække sig lidt. Men også sådan, at den er justerbar, så man kan få læselyset. Super lækre produkter. Og skal lige sige, at den lille væglampe, den fås både i sort og hvid, men ellers så er produkterne altså bare i sort. Lækkert. Så gå ind og kigge på hjemmesiden og følg med mere her på vores kanal. Husk at subscribe, så I får en masse viden om lys og lamper og mærker og på tur og så videre. Så vi ses senere. Hej.